Hvad så alle sammen? Q&A på dansk. Lad os gøre det. Okay, så jeg spurgte på min TikTok i går, om I havde nogle spørgsmål, og der er kommet omkring 100 kommentarer, så hvorfor ikke bare gå i gang med dem? Og jeg vil også lige sige tak, fordi at vi er opnået, jeg tror i hvert fald, når den her video er oppe, så burde vi være på 1000 abonnenter, hvilket er ret fedt, at jeg kan være sådan, at jeg kan glæde mig over det igen. Det gør jeg rent faktisk. Jeg synes, det er mega fedt. Så tak for hjælpen. Skud ud til jer alle sammen, der allerede er her nu. Og jeg har tænkt mig at filme noget mere gaming-content i dag, så bare rolig. Det bliver ikke det her low-effort Q&A i fremtiden, men jeg tænkte alligevel, at det var ret godt lige at lave sådan en video her, fordi I kender mig jo ikke sådan decideret særlig godt som en dansker. I kender mig jo egentlig kun som ham der englænderen, der råber alt for meget til kamera, ikke? Og som sagt, vil jeg også lige sige, at det stadigvæk er... Altså, jeg har tænkt mig bare at holde det her til minimalt redigering. Der er ikke noget redigering. Altså, det er bare mig. Jeg har bare smidt min webcam op. Jeg kigger på min TikTok fra i går, og jeg håber, at I er cool med det. Jeg ved ikke, hvad standarden er her på dansk YouTube, men det er altså det her, jeg lige har tid til, og det her, jeg lige kan overskue. Så det er det, I får, okay? Og jeg vil ikke høre nogen klage over det. Jeg vil ikke høre nogen klage over det. Nu laver jeg det endelig på dansk. Nej, jeg har bare været glad. Ej, tak. Det er en joke. Jeg er meget taknemmelig for, at I følger med. Okay, det første spørgsmål er fra Apple User 722565539. For der er bedre navn. Men altså, han spørger mig, eller hende, det ved jeg jo ikke engang, hvor er du fra? Altså, jeg går ud fra, at de ved, at jeg er fra Danmark, så svaret er Søndersø. Jeg er født og opvokset i Søndersø, Morud, gik i folkeskole, Havredskolen, Morud, skud ud. De har et billede af mig derhen, ved jeg, hvor jeg er gået ud af 9. klasse. Nogle gange så får jeg en besked på min Instagram fra nogen, der går på den skole, om at de har fundet mig. Så ja, det er der, jeg gik. Hvis I kender Søndersø, så kender I det. Det er der, Kims Chips er blevet lavet. Der er ikke rigtig noget at lave i Søndersø, medmindre at det er blevet rigtig fedt, siden at jeg flyttede derfra. Det kan jeg selvfølgelig ikke svare på. Men jeg er lidt ude for Odense. Det var jo egentlig hyggeligt. Altså, vokse op på Fyn, det skulle godt. Det er et godt sted at vokse op. Det er det virkelig. Så spørger Tristan. Hej Creator, jeg kan huske der, hvor jeg så dig som lille, og der, hvor jeg fandt ud af, at du var dansker som lille, blev jeg meget surprised. Fedt. Det var egentlig ikke et spørgsmål, men tak Tristan. Jeg er glad for, at du så med. Hvad var dit største højdepunkt af din karriere på YouTube? Hvad har dit største højdepunkt? Tak for det spørgsmål, Safi. Jeg tænker, at det største højdepunkt var nok første gang, at jeg fik en... første gang, jeg nogensinde tjente penge på min YouTube-video. Altså, vi snakker måske tjente jeg sådan 120 kroner. Men jeg kan huske, at jeg fik det i en check fra Amerika, og det synes jeg bare var mega cool. Så det tror jeg faktisk var et højdepunkt. Ellers så har det nok været, da jeg ramte 100.000 abonnenter for første gang, og så 1 million for første gang. Efter det, så tror jeg egentlig bare lidt, at tallet bliver for stort, til man ligesom forstår det. Og så tror jeg tror, at de største glæder er, når du lige starter ud, og ikke rigtig ved, hvad du laver, men bare er overrasket over alting. Så det er helt klart, i de tidlige dage af min YouTube-karriere, hvor jeg kan huske allermest, der var fedt, tror jeg. Det er lidt det, jeg snakker om i min første video med, at det er dejligt at starte forfra, fordi at så får man lidt den her følelse, som man havde dengang man startede, af at man ikke helt ved, hvad man laver, og den er rigtig fed at have. Den er virkelig fed at have, så hvis I lige er begyndt på YouTube, eller et nyt job eller noget, sæt pris på den følelse. Det er sjældent, man får den igen. Ja, jeg håber, det var svar nok. Så er der en, der skriver, finally en peak skandinavisk YouTuber. Hvad mener du, mand? Har du ikke set spørg Kasper og spille igen, eller hvad? De er mega peak. Hvorfor laver du stadig Minecraft-videoer, spørger Unknown. Jeg tror lidt, at det egentlig bare er noget, jeg stadigvæk er rigtig glad for at lave. Altså, man kan jo lave alt muligt i Minecraft, og heldigvis så er det jo også det spil, der har et stort publikum. Men det er ikke kun det, jeg vil lave på dansk YouTube. Jeg vil også gerne lave gyserspil, jeg vil også gerne spille golf. Minecraft er bare sådan lidt, det er bare blevet en del af min sådan identitet nu. Og i mange år, der gik jeg egentlig og var lidt træt af det, men jeg er kommet tilbage i en periode, hvor jeg rent faktisk godt kan lide det. Jeg tror, det skete i forbindelse med, at jeg begyndte at streame, og jeg rent faktisk spillede det sådan hver dag, og ikke bare gjorde det for at lave videoer på det. Så blev jeg sådan lidt, det er faktisk ret fedt bare at sidde og game det. Så jeg har sådan lidt fået det tilbage nu, eller meget faktisk. Jeg har meget fået lysten tilbage nu til at spille Minecraft, men den har helt klart også været væk før. Det er ikke fordi, jeg elskede det i alle de 13 år, jeg har spillet Minecraft. Overhovedet ikke. Men den er helt klart tilbage nu, og jeg glæder mig endnu mere til at lave det nu, hvor jeg skal lave det på dansk også.
I'm actually going to start watching Craner again. I recently moved to Denmark, and now I want to learn Danish watching one of my favorite YouTubers from 8 years ago. Fedt! Okay, så det er en, der flyttede til Danmark, som nu vil lære engelsk, fordi at eller som vil lære dansk, fordi jeg snakker dansk. Okay, det er sgu da mega fedt. Og så den overraskede mig lidt, fordi jeg kan genkende Ellie Stue fra min engelske kanal. Men hun spørger mig så på dansk. Hvordan startede du egentlig med YouTube, og hvorfor valgte du at lave content på engelsk dengang? Er du dansker? Det har jeg aldrig vidst om dig, hvis du var. Det var da vildt mærkeligt. Hvorfor jeg valgte at lave engelsk YouTube dengang? Det er faktisk meget simpelt. Da jeg startede med at lave YouTube, der var der ikke nogen, der snakkede dansk på YouTube. Jeg tror, det er ikke noget, jeg har sådan confirmed eller noget som helst, men jeg tror, jeg var nogenlunde den allerførste dansker til at lave YouTube. Og jeg ved i hvert fald, at jeg ikke så nogen danskere lave YouTube. Og jeg ved i hvert fald, at jeg ikke så, at man kunne snakke dansk på YouTube. Så jeg tror bare, dengang, der tænkte jeg, man snakker engelsk på YouTube. Selvfølgelig gør man det. Det var ikke sådan et bevidst valg, jeg lavede. Jeg tror bare, jeg har været sådan, der er ikke nogen, man snakker ikke dansk på YouTube. Altså, det er englænder, der sidder og ser det her. Amerikanere, altså, selvfølgelig skal jeg snakke engelsk. Det var ikke sådan et valg om at komme ud til flere og tjene flere penge, fordi dengang vidste jeg heller ikke engang, man kunne tjene penge på det her. Så det har egentlig bare været sådan helt uskyldigt, at jeg ikke rigtig vidste, at det var en mulighed at lave det på engelsk eller på dansk. Og hvis du har lyst til at svare, har ting som for eksempel diagnoser haft nogen betydning for de YouTube-rejser? Jeg overvejer selv at begynde på YouTube. Glæder mig virkelig til Q&A'en. Hvis I ikke ved det her, så for nogle år siden, jeg glemmer, hvor lang tid siden det er, der startede jeg i terapi. Jeg har ikke noget mod at svare på det. Jeg synes ikke, det er pinligt. Jeg synes ikke, det skal være tabu. Faktisk, hvis der er nogen derude, der kan begynde i terapi på grund af den her video, så vil jeg synes, det var et kæmpe win. Så jeg begyndte på terapi og hos en psykiater i forbindelse med, at jeg havde nogle personlige problemer og sådan noget der. Der fandt jeg så ud af, at jeg har ADD eller ADHD, og det gav mig egentlig vildt meget indforståelse med mig selv, og jeg var vildt glad for at få diagnosen. Fordi at så forstod jeg lidt mere, hvorfor jeg måske gør ting, og så kunne jeg måske være lidt bedre til at forstå og stoppe de dårlige ting, jeg lavede, ikke? Så er der måske også lidt autisme. Det kan vi ikke helt fejre banen endnu. Men whatever, man er, hvem man er, og det skal man bare være glad for og stolt over. Så hvis du også har diagnoser, hell yeah. Hvad skal man gøre ved det? Jeg tror ikke, det har gjort noget med min YouTube-rejse. Jeg tror, hvis noget, så har min ADHD... Jeg har sådan en sindssyg... Jeg er blevet bedre til det nu, hvor jeg er blevet ældre, men jeg har sådan en sindssyg laserfokus på ting, hvor at hvis jeg for eksempel begynder at løbe, så skal jeg bare løbe et halvmaraton. Altså, så jeg kan ikke bare tage det langsomt. Og det samme gælder jo for min karriere, og det samme gælder så også for dårlige ting. Det kan vi komme ind på i en anden video, men jeg har haft problemer med at drikke alkohol. I sådan 1,5 år var det et stort problem. Det var derfor, jeg begyndte i terapi. Det er derfor, ja, alle de ting her, ikke? Så den kan gå begge veje for min personlighed. Den kan både være rigtig positiv, den kan også være rigtig negativ. Og det er jo en af de ting, man lærer om. Og i forbindelse med YouTube, der har det jo hjulpet mig sindssygt meget at have et laserfokus, fordi at jeg kunne blive en af de største i Danmark. Der er faktisk en, der er større end mig nu. Isabel Afro, tror jeg, hun hedder. Skud ud til dig. Tillykke. Det er meget... Altså ja, you go, girl. Jeg har ikke noget mod det overhovedet. Jeg synes, det er mega sejt. Så tillykke med succesen, og jeg håber, der er alt det bedste. Jeg har ikke brug for at være den største mere overhovedet. Hvorfor var det dig og Sundy stoppede lige så stille med at lave videoer sammen? Var det på grund af tidszone, som man sagde, eller var der andre grunde? Hvor mange gange har I mødt hinanden? Jeg har mødt Sundy i virkeligheden én gang, hvor jeg var hjemme ved ham. Det var ikke på grund af tidszonen. Det var simpelthen på grund af, at jeg var lidt utilfreds, tror jeg, dengang, med at føle, at jeg altid var i skyggen af ham. Som jeg har sagt før, så havde jeg mange problemer med sådan altid at ville være den største og den bedste, og jeg tror bare, det var sådan lidt et ego-ting for mig til sidst med, jeg vil altså også gerne vise, at jeg kan uden Sundy. Og så fandt jeg jo så Jelly og Josh, og så begyndte mig så ikke at snakke sammen mere, og men vi er til gengæld begyndt at snakke sammen nu. Hvis I vil se noget indhold med mig og Sundy, så er det på hans kanal. Der er nogle af hans nye videoer, hvor jeg er med i. Den, der kom ud i går, er jeg faktisk med i, hvis jeg ikke husker helt forkert. Så jeg kan lige prøve at finde den faktisk. Prøv lidt 2 sekunder. Ja, hvis jeg lige går ind på Sundys kanal her. Jeg tror, jeg er med i den her. Boys, welcome to Super Crewmate versus Super Imposter. Oh, I'm the 2 imposter. sekunder. Who's the imposter? Ja, jeg er lige der. Who's the crewmate? Who is it? Oh, look at Pat! Pat's this.
Så jeg er med i hans nye video igen. Så hvis I har savnet det, så hop ind på hans kanal og se det der. Vi har ikke lavet noget til min kanal endnu. Det har kun været til hans. Tak for spørgsmålet. En Sakrasniki. Kan I ikke nok få nogle lettere navn, gutter? Altså, hvad sker der? Hvad skete der med dig og Sunday i to? Ja, okay, den har jeg svaret på, Daniel. Tror jeg nogenlunde, jeg har. Nu hvor du for det meste har spillet multiplayer-spil, har du så spillet story games før? Ikke rigtigt. Dig så, det var min barndom. Tak, Spicy Lemon. Fedt at se, du prøver noget dansk content. Mange tak. Jeg var en kæmpe gamer i min teenage-alder, faktisk lige siden jeg var sådan 9-10 år gammel, tror jeg. Det startede ud rigtig meget på World of Warcraft. Jeg har også spillet meget League of Legends. Men så da jeg begyndte at lave YouTube, der gamede jeg egentlig primært kun for at lave videoer, og så blev det til et job, og så var det lige pludselig ikke særlig fedt at sidde og spille uden at optage det. Og det har jeg det stadig sådan nu. Det er ikke fordi, jeg går ud og spiller spil, hvis jeg ikke optager. Jeg kan simpelthen bare ikke jeg kan ikke få det til at give mening og bruge tid på at spille, hvis det ikke er for at optage. Det er ikke fordi, jeg ikke nyder at spille, men jeg nyder bare så meget mere at spille og optage. Plus så har jeg 2 små børn, som jeg sagde, så det der med at game, det er ikke rigtig mig mere. Kun hvis jeg laver content, og der elsker jeg det stadig. Bolsjen, nogen særlig grund til, at dine visninger på Mr. Creator-kanalen er gået så meget ned, fra omkring 8-30 millioner visninger om måneden i 2024 til omkring 1 million visninger, da du sidst uploadede i september 2025. Ja, altså, jeg uploader jo mindre. Da jeg var på mit højeste, lå jeg faktisk på sådan 60, måske da 80 millioner visninger om måneden. Der uploadede jeg 2 videoer hver dag. Det er simpelthen bare fordi, YouTuber bliver gamle med tiden, ligesom mig. Folk mister interesse. Det er helt okay. Jeg har ikke, som sagt før, den samme drive og passion for at være den største, fordi at det er utrolig hårdt, og jeg arbejdede mange, mange timer. Mit job er overhovedet ikke lige så hårdt som at være en skraldemand, eller hvad fanden der nu ellers er derude af hårdt jobbe. Pædagoger, for helvede, jeg har det let. Det ved jeg godt, okay? Jeg ved, jeg har et let job. Men, når det så er sagt, så lagde jeg også mange timer ind i det. Og nu har jeg så ikke lagt lige så mange timer ind i det. Jeg uploader ikke engang på den kanal mere, så selvfølgelig daler mine visninger markant derefter. Men ja, det er jo egentlig bare det. Altså, jeg vil ikke sige, jeg vil stadigvæk ikke sige, at jeg er irrelevant. Okay, det så langt vil jeg ikke gå. Men jeg er helt klart ikke lige så relevant, som jeg var dengang, hvor jeg fik 80 millioner visninger om måneden. Det ville være mærkeligt at tro anderledes som mig selv i hvert fald. Ja, det håber jeg svarer på de spørgsmål. Lukas, hey creator, fun facts, din mor har arbejdet sammen med min mor. Det tror jeg gerne på. Hun arbejder også i en børnehave, så det kan det godt være. Skud ud, min mor. Hvad har du af interesser ud over content? Emil Rødal. Jeg kan rigtig godt lide at løbe. Det gør jeg. En gang imellem nu, som sagt, så skal jeg lige styre mig selv en gang imellem, når jeg begynder at løbe, fordi jeg kan godt blive crazy omkring det. Og så får jeg nogle skader, og det er ikke særlig godt. Men altså, min største interesse og al min tid går jo nærmest i mine børn lige nu. De er jo så små, at jeg ikke rigtig har tid til at have sådan nogle fritidsinteresser lige nu. Jeg plejede at læse rigtig meget manga. Det gør jeg heller ikke rigtig mere. Jeg tror egentlig bare, jeg tror egentlig bare, hele min verden er børn lige nu. Det er lidt svært at relatere til, hvis man ikke selv er børn, men når I får børn, hvis I får børn, så I skal nok forstå, hvad jeg siger. Først og fremmest, stor respekt, og hvordan har du det egentlig med at lave børnecontent? Har du nogensinde lyst til at lave noget, der er lidt til det mere ældre audience? Ja, men det er jo egentlig, altså jeg håber jo på, at det, at jeg gør det på dansk, betyder også, at der er et lidt ældre publikum, fordi jeg kan sige lidt, hvad fanden jeg vil her. Altså, folk i Danmark er jo ligeglade med at sige fuck, eller pis, eller hvad det nu er. Så altså, jeg kan være lidt mere åben og ærlig på dansk. Det går meget ud over ens penge, hvis man er det på engelsk YouTube. Det tror jeg ikke, det gør på dansk, men jeg er altså lidt ligeglad med pengene. Altså, indholdet bliver jo... Altså, det bliver jo nok stadig primært Minecraft, jeg uploader, hvis jeg uploader alene, og så gyserspil, whatever. Altså, jeg tænker måske bare, det appellerer til et ældre publikum, hvis de bare godt kan lide min rigtige personlighed i forhold til, hvordan det var før, ikke? Hvordan jeg har det med at lave børnecontent. Altså, jeg synes at det er fedt, at jeg har været så stor en del af børns liv. Nu når jeg selv har børn, så synes jeg, jeg synes, det er vildt sejt,
at jeg har været med til at få jer til at grine, eller nogle andre til at grine, da de var børn. Det er da en kæmpe ære. Øhm, jeg synes, der er næsten ikke noget vigtigt. Det er ligesom at være pædagog. Jeg synes næsten ikke, der er noget vigtigere i verden. Jeg siger ikke, jeg er ligesom at være pædagog, men jeg synes ikke, der er noget vigtigere i verden, end at arbejde med børn, og sørge for, at børn har det godt. Og hvis jeg har gjort sådan, at et barn har det godt, så synes jeg har gjort det godt. Giver det mening? Børn er bare de bedste, altså. For er de ikke det? Jeg er far. Okay, kan man høre det? Kan man høre det på mig? Jeg synes bare, de er de bedste. Og de er så søde, de er så ærlige, de er så pure, altså de er bare så... Børn er nice, okay? Det kan godt være, at der er nogle børn, der er nogle røvhuller. Det vil jeg heller ikke komme udenom. Men I forstår mig ret. Laver du nogen form for sport? Ikke rigtig. Tjerkel, det gør jeg sgu ikke rigtig. Jeg er ikke rigtig den store sportsmand. Jeg kan godt lide at spille badminton en gang imellem. Eller så bare løbe, ja. Som sagt. Læge på mad. Sorry. Så sagde jeg også Craner putte læge på mad på. Skud ud til mentolatum. Direkte fra apoteket, du. Nej, jeg er ikke rigtig en stor sportsmand. Det er jeg sgu ikke rigtig. Hvordan startede, og hvad fik dig til at lave GTA-videoer for så mange år siden, og hvorfor stoppede du lidt igen? Det var på grund af Jelly og Slogo. Jelly og Slogo. Det var på grund af, at det var det, de lavede det, og så introducerede de til det, og så var det meget sjovt. Det her spørgsmål har jeg faktisk lavet mig til at svare på. Har du fortrudt det interview, du lavede med TV2 for mange år siden? For nogle år siden. Det er mange år siden, det her. Det er rigtig mange år siden. Hvis det skulle laves igen, hvad vil du så ændre? Ja, jeg har fortrudt det. Det er så cringe. Altså, dengang, der var jeg så desperat for at få anerkendelse i det, jeg lavede. Og jeg vil gerne have, at folk vidste, at jeg tjente mange penge. Jeg kan slet ikke genkende den gut i dag. Det kan jeg overhovedet ikke. Jeg synes, det er så cringe at kigge tilbage på. Jeg var usikker. Jeg vil gerne have, at folk vidste, at jeg bare var cool. Det er overhovedet ikke mig i dag. Jeg kan slet ikke genkende den person. Så hvis jeg kunne gå tilbage, så ville jeg slet ikke lave et interview. Jeg gider ikke lave interviews. Overhovedet. Så ja, nej, fortrudt det. Whatever. Jeg er ligeglad med det. Hvad er det sjoveste, du har lavet på YouTube? Lige nu dansk YouTube. Jeg kan sgu meget godt lide det. Så du mit kommentar på de danske kanal på YouTube? Det ved jeg ikke lige, om jeg gjorde ret. Det kan jeg sgu ikke lige huske. Har du overvejet at lave stream på Twitch, YouTube, oveni at lave YouTube-videoer? Altså, jeg streamer meget. Jeg streamer næsten hver dag, men så er det på engelsk. Det er begrænset, hvor meget jeg kan lave på dansk. Hvis I gerne vil se en dansk stream, det kan godt være, at det sker en gang imellem. Savner du at lave Fortnite-videoer med Sunday? Altså, jeg ved ikke. Jeg tror, I kigger tilbage på de gamle dage anderledes, end jeg gør, fordi jeg var der. For mig var det jo altså også et job, men det var også sjovt. Jo, selvfølgelig var det det. Men det er ikke noget, jeg savner som sådan. Jeg kan godt lide, at ting de ændrer sig. Hvis jeg stadigvæk lavede Sky Factory med Sunday, så tror jeg, at vi begge to var blevet sindssyge. Men det var magisk, da det skete. Brad, hej Crater. Hvordan var det at spille med Jelly og Slogo? Det var skide fedt. Mig og Jelly spiller stadig sammen. Super fine gutter. Hvordan kom du i kontakt med de YouTuber, du har collabet med? Jamen, det har egentlig været sådan meget random. Altså ja, jeg har bare mødt folk igennem folk, og jeg tror altid, jeg har været heldig, og så også ret god til at sådan få mig selv derud. Og man kan jo ikke komme udenom. Det er lidt ligesom det, der man siger med held. Altså, succes kræver held, men det kræver også, at man er forberedt. Så når en stor YouTuber som Sunday har set mig, så har han også tænkt, ham der, han er egentlig meget sjov. Må ikke, at han kunne være god i mine videoer. Og det var jeg jo også, og det har jo også været Jelly og Slogos videoer, så det alt sammen handler bare om, at være heldig, men også at kunne være til brug for andre, fordi hvis man ikke giver dem noget af deres videoer, så kommer du sgu heller ikke med i videoerne. Hvor tit kommer du til at uploade? Altså, jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke lige nu. Jeg vil gerne gøre det hver dag, hvis ikke så hver anden dag. Men vi er lige i opstartsfasen her. Jeg skal lige finde en rytme og sådan noget der, så jeg ved det ikke helt endnu. Hvor høj er du egentlig, Craner? Spørger Silly Linus. Jeg er 175 cm. Jeg er ikke særlig høj. 175, cirka. Slug lige noget spyt forkert. Jesus Christ. Hvordan er det så småt at være tilbage med at lave video med Sunday igen? Det er hyggeligt. Rigtig hyggeligt. Det er det. Hvad for nogle spil spiller du? Ikke rigtig noget i min fritid. Hvem er din bedste YouTube-ven? Altså inden for dansk YouTube, så er det jo Christian, jeg snakker primært med. Jeg ved mig og Rasmus Brohave også vil have det griner, hvis vi så os igen. Og Kasper, han er bare Kasper. Det er sådan set dem, jeg snakker med.
alle dem fra Fyn. Come on, Crane, I love your videos. Tak. Har du overvejet at lave noget content med Ian igen? Ja, det er jo så... Vi har lavet en video, men det finder du så ud af, når du ser den her. Og hvad er den sjoveste video, du har lavet sammen med Jelly? Jeg synes egentlig, de nye videoer, vi har på min nye engelske kanal, hvis I gerne vil følge med derinde, så hedder den bare Crater. De er mega sjove, der banner vi også, og det er egentlig lidt mere reelt mig igen. Altså 2026 er egentlig bare mig, der tager sådan lidt af det der YouTuber-pis væk af mig selv, ikke? Og så prøver at komme tilbage til, måske er jeg egentlig også sjov nok, når jeg bare er mig selv, ikke? Hvorfor er du ikke med Slowgo og Jelly mere? Det var peak. Ting ændrer sig. Sådan er det. Altså, vi er jo alle sammen voksne, men jeg har ikke tænkt mig at sådan snakke om drama eller noget. Der er heller ikke, jeg synes ikke, der er noget drama i hvert fald. Men ting ændrer sig. Folk vil gøre andre ting og sådan noget der. Hvorfor startede du med at lave gaming-videoer? Fordi jeg gamede. Jeg var en gamer. Kunne du finde på at lave videoer med mindre danske YouTuber under 1000 subs eller lignende? Ville du holde dig til større creators? Altså, jeg tænker lidt, at man naturligt bare holder sig til dem, man kender. Men når det så er sagt, så... Altså, jeg vil heller ikke sige nej, 100%. Men jeg er jo ret travlt til min hverdag med mine børn og sådan noget, så jeg kan heller ikke sådan rigtig lige finde tid til bare sådan at lære nye mennesker at kende lige nu. Desværre. Men skud til dig, hvis du har en lille YouTube-kanal, så hop ind og find ham. Hvorfor ikke? Efter sidste gang, du var i nyhederne... Oh my god. Hvordan er dagligdagen så nu i forhold til tilbage til tiden, da du blev interviewet? Ja, min dagligdag er helt anderledes. Dengang havde jeg ikke børn. Altså, min dagligdag er jo at stå tidligt op, være sammen med børnene, aflevere dem i vuggestue, lave lidt content, hente dem fra vuggestue, være sammen med børnene, putte dem, stå op om natten, stå op igen tidligt. Du ved, det er ret sådan bare det samme hele tiden. Hvad er god advice til folk, der lige starter ud på YouTube? Engelsk og dansk YouTube. Altså, jeg synes, engelsk YouTube vil være utrolig skræmmende at starte op nu. Jeg ved ikke engang, hvordan man skulle begynde, for at være helt ærlig. Mit bedste bud, mit bedste tip, og det er så kliché, men hvis du har det sjovt med det, så har du de bedste chancer for at blive til noget. 1, fordi folk kan mærke det, men 2, fordi at så giver du heller ikke op. Fordi hvis du bare godt kan lide at lave det, så giver du ikke op, selv hvis der ikke er nogen, der ser dig efter en måned. Giver det mening? Det er skidesvært. Det er skidesvært at komme ud. Men ja, mit bedste bud er sgu bare, hvis du nyder at lave det, så bliver du også ved med at lave det, og så kan det være, at det bliver til noget. Kan man få et shout-out fra Sunday? Nok ikke. Men du kan få et shout-out fra mig, Sebastian. Hvorfor valgte du at lave engelsk content? Den har vi taget. Hvad er den video, du er mest stolt over? Jamen altså, Sky Factory episode 1. Skal vi ikke bare sige det? Det tror jeg. Det var den, der ligesom ændrede alt. Hvad er dit subscriber goal på din danske kanal? Jeg har ikke noget. Jeg har ikke noget som helst mål med det her. Ikke en skid. Jeg har faktisk ikke noget mål. Og det er skide dejligt. Det er mega dejligt, ikke at have noget mål. Jeg vil bare gerne se, hvad der sker. Elsker tatoveringerne. Hvor mange har du? Og hvis de har betydning, hvad betyder de så for dig? Altså, jeg har overdrevet mange tatoveringer. Jeg kan ikke tælle dem. Jeg har på begge hænder, der har jeg en fugl, og så har jeg en bi, og så på min knuckles står der careless. Jeg var fuld, da jeg fik det lavet. Jeg tænkte, det var mega fedt, hvis der stod, at jeg skulle bekymre mig mindre. Når man sætter det sammen, så bliver det til careless, hvilket betyder, at man ikke bekymrer sig over noget. Tænkte ikke over det. Jeg var fuld. Jeg elsker det stadig. Hvorfor ikke? Jamen, så har jeg en masse Pokémon-tatoveringer og YouTube-tatoveringer, og det her sleeve fik jeg egentlig lavet, da jeg var 18. Som du kan se, så er det jo fyldt med alt muligt pisse, ikke? Jeg har også en i nakken. Heromme. Hele min ryg er dækket. Jeg ved ikke. Jo, hvorfor ikke? Ved du hvad? Hvorfor ikke? Hey, kan I se min ryg, gutter? Hele min ryg. Jeg har også ned af maven. Den gider jeg ikke lige at vise på YouTube. Jeg har også op af benene. Jeg er næsten helt dækket, tusser. Hvordan er Slowgo i virkeligheden? Jamen, han er egentlig meget ligesom han er i videoer. Hvorfor vil du gå fra 7 millioner subs til en ny kanal? Det føler jeg allerede, vi har sådan snakket om os. Hvem er den person, der har været fedest at lave collab med? Jelly, tror jeg. Han er bare... Mig og Jelly er meget ens, og han er chill, og han er grineren. Hvad er din yndlingsfarve? Jeg tror ikke, jeg har nogen. Hvem kommer du til at collab med?
I hvert fald spille, Jan. Jeg håber Kasper. Måske Johnny Gade. Jeg har ikke mødt Johnny Gade før. Men måske, hvem ved? Jeg ved i hvert fald, de tre spiller sammen, så det kunne godt være, at jeg lige pludselig også spillede med dem. I don't know. Hvem inspirerede dig til at lave YouTube? PewDiePie og Yogscast. If you know, you know. Kan du ikke prøve at spille Trailmakers med Jan, Cap og Johnny Gade? Jeg hader Trailmakers. Jeg har spillet det alt for meget. Det gider jeg ikke at spille. Må jeg være med i en video? Hvad så, Theo? Der er du. Hvornår skal vi collab? Lige nu, Lucid. What up? Hvad er din største mål for 2026? Jeg har sgu ikke nogen mål mere. Jeg ved, jeg føler lidt, at jeg er gået totalt modsat af alle andre i 2026, fordi jeg føler, at alles mentalitet lige nu, det er bare penge, succes, grind, Andrew Tate, macho man. Og jeg er overhovedet ikke der. Jeg er overhovedet ikke der lige nu. Men som jeg sagde, skud ud til alle de unge og de friske, der bare vil frem i verdenen. Hvis jeg kan tjene penge på det her, vil det være fedt. Det er jo altid fedt at tjene penge på det. Det gør jeg ikke lige nu. Men jeg har sgu ikke noget mål, du. Det har jeg sgu ikke. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg allerede føler, at jeg har opnået det, jeg gerne vil. Det kan godt være, det. Men så alligevel ikke, fordi så vil jeg jo ikke... Jo, jeg ville stadig fortsætte. Jeg tror aldrig, jeg er pensioneret. Jeg synes, det er for sjovt. I don't know. Jo, største mål for 2026. At være så meget til stede for mine børn, som jeg kan. Det må det være. Personlig mål. Hvad er din livret? Bare dansk julemad. Dude. Det kan sgu ikke blive bedre. Det kan det sgu ikke. Hvad skete der med dig og Sunday? Det har jeg forklaret før. Men hvordan blev vi venner igen? Jamen, vi begyndte egentlig bare at skrive sammen. Jeg skrev til ham. Og jeg tror bare, vi blev enige om, at det hele var så lang tid siden, at vi var ligeglade, ikke? Dirt eller cobblestone? Dirt, selvfølgelig. Kan du lide rødkål? Ja. Yeah. Kommer du aldrig til at lave video med Sunday? Jo. Hvordan mødte du Sunday? Det gjorde jeg igennem en gut, der hed Lance. Har du overvejet lang tid at lave dansk content? Ja, det har jeg faktisk. Men jeg kunne aldrig rigtig se en grund til det. Men det synes jeg så... jeg synes, det giver mening at gøre nu. Var der drama mellem dig og Cripple Cup? Hvad gik det ud på? Jeg kendte ham ikke rigtigt, men der var drama, fordi jeg synes, at han lavede nogle mærkelige udtalelser og sådan noget der, men altså, jeg er 31 år gammel. Jeg synes, det er cringe, hvis jeg siger, der er drama mellem mig og noget som helst andet. Men vi er blevet venner nu, vi snakker sammen. Hvor mange tatoveringer har du, og hvilke? Det har vi også været inde på. Sindssygt godt dansk, du udtaler ordene virkelig godt. Arthur, jeg er dansker, for helvede. Jeg har ikke skulle lære dansk. Jo, da jeg var baby måske. Hvordan føles det nærmest af et dobbeltliv? Altså både som engelsk YouTuber, men også normalt dansk hverdagsmand. Mega fedt. Og det er faktisk den ene ting, jeg er bange for at ødelægge med at lave dansk YouTube, det er, at der er ingen, der genkender mig. Absolut ingen. Og det tror jeg ændrer sig nu, når jeg begynder at lave de her videoer. Men whatever. Så længe I er søde og rare, så skal jeg også nok være søde mod jer. Hvordan har du det med at så mange af dem, der ser med, ikke var født, da du startede? Altså, jeg var 10, da jeg begyndte at se med, og nu er jeg 18. Jamen, det er jo egentlig det er fedt at komme ud til nye mennesker. Hvorfor ikke? Jeg ved også godt, at mine nevøer nok ser den her video. Bertram, Erik, hej. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg kom til at tænke på jer der, men det er ret cute. Jeg tror, de synes, jeg er en ret sej onkel, siden jeg begyndte på dansk YouTube, så reagere til din gamle stemme, det kan vi også godt på et eller andet tidspunkt. Hvad? Vidste ikke, jeg var dansker? What up, dude? Vil du spille med mig? I don't know, dude. Kan du lære Josh og Jelly dansk? Jeg havde faktisk tænkt mig at lave en video, hvor jeg måske lærer Jelly dansk. Lad mig høre, om det er noget, jeg gerne vil se. Hvad synes du om Crabble Cup? Han er faktisk skide flink. Er du stadig close med Sunday? Jeg vil ikke sige, at vi er close, men vi er begyndt at blive venner igen. Hvad var din yndlingsserie at lave med Sunday? Sky Factory, tror jeg. Jeg tror bare, det er en legende-ting. Kan du revive Freakyville? Det ved jeg ikke, hvad jeg er bange for at spørge. Hvad var tankerne bag at lave? Det har vi svaret om, tror jeg. Mit spørgsmål er, hvordan startede du med at være content creator? Det har jeg også svaret på. Jeg har set det der, du spillede Minecraft med Sunday, men jeg vidste ikke, hvad der skete med jer to, så hvorfor gik I for hinanden? Jamen, det var alle spørgsmålene. Vi gik igennem 100 spørgsmål, dude. Spørgsmål. Jamen, det engelske kommer bare en gang imellem frem. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Jeg tror ikke, man kan undgå det. Tak fordi I så med alle sammen. Tak for supporten. Og jeg håber, I kan lide det. Det håber jeg virkelig, I kan. Mange tak. Hygge jer. Ha' det godt. Farveler.